I takt med, at befolkningstallet stiger, så vokser også vores behov for energi. Om 40 år forudser FN, at vi vil være lidt flere end 8,6 milliarder mennesker på jorden. Problemet er imidlertid, at energikilder som eksempelvis olie forventes at være gradvis opbrugt. Og man behøver ikke ligefrem være et geni for at se, det er et problem, og derfor arbejdes der i hele verden på at finde alternative energikilder. Og i USA forsøger en dansk forsker derfor nu at omdanne solens stråler til kunstig benzin. Danske Jens Nørskov mellem rør, atomer, tusinder af ledninger og computere. It's dropped down, right? That's right. That's exactly right. The sample is dropped down into the X-ray beam. The X-ray beam hits it, and then it explodes. Og nogle af verdens skarpeste hjerner. Det vil fuldstændig ændre vores afhængighed af vores nuværende afhængighed af fossile brændstoffer. So do they have robots to actually? På Stanford Universitetet i Californien leder han et milliard-prestigeprojekt betalt af den amerikanske regering. Formålet er at bruge solens energi til at skabe en slags kunstig benzin, hvilket vil være revolutionerende. Forestil dig, at du havde en maskine, så du kunne tage sollys og vand og kuldioxid fra luften og så lave benzin. Det lyder fuldstændig absurd, men i virkeligheden er det planter gør. San Francisco, ikke så langt fra Stanford. Mennesker, biler, busser og sporvogne, alle store energislugere i en verden, der nu har rundet 7 milliarder menneskelige beboere. I San Francisco, som i mange af verdens andre store byer, bliver der flere og flere mennesker, flere og flere biler og mindre energi. Og derfor investeres der nu milliarder af dollars i at skabe den perfekte kunstige energiløsning. Indsatsen er enorm, men det er belønningen også. Det er i sandhed kampen om det store energiguldæg. Tilbage på eliteforskerenheden på Stanford Universitetet. Og her er man ikke i tvivl om, at Jens Nørskov har en hovedrolle i, at det netop er her, man knækker gåden om at skabe kunstig benzin. He's an outstanding researcher. We were able to recruit him here a year and a half ago, and I consider it one of my great achievements as lab director, that I was able to help bring Jens to Stanford. For Jens Nørskov fortsætter mange års arbejde ufortrødent. Nu skal vi bare det til at virke med kuldioxid. Den danske topforsker kan være på vej til at sikre sig en plads i historien, stædigt og tålmodigt. Det her det har i virkeligheden kun mening, hvis vi kan gøre det på en måde, så det vil give mange adgang til rimelig billig energi.